Så det vil sige, at de bygninger, som tidligere har symboliseret, hvis vi kigger på skolebyggerier, den høje, tunge dør. Hvorfor det? Jo, fordi man skal anstrenge sig for at komme i lærdommens tempel. Ikke? Det bliver nu lavet om til en fleksible størrelse, hvor man går i strømpesokker, og hvor der ikke er klasselokaler, men midlertidige adskillelser. Det vil sige, at det bliver fleksibelt, det bliver flydende, og kommer til at minde sådan næsten om kontorarbejdspladser, hvor man også efterhånden får sækkestole og kan spille bordtennis med hinanden. Vi underviser på tværs af klasser. Vi bryder klassen op, og vi udnytter læringspotentialerne på gangarealer, hvor vi sikrer, at man kan bevæge sig og røre sig uden for sådan et fikseret låst klasserum. Gør alle mulige ting, som honorerer den her nye lov og de nye pædagogiske tanker, som tager udgangspunkt i den enkelte. Der bliver taget lidt mere hensyn til den enkelte elever, ikke? Fordi før, der var det meget sådan, at man sad inde i klassen, og så var det den samme undervisning, alle fik. Ikke? Hvis man så var bedre, så havde man ikke noget at lave. Hvis man var dårlig, så forstod man alligevel ikke noget af det, vel? Så nu der bliver det sådan lidt mere med, at det er lidt mere frit, og der bliver lidt mere taget hensyn til den enkelte person. Ikke?